selvkritik af vores debatindlæg, så vil jeg sige, at jeg synes selv, jeg har gjort et godt stykke arbejde. Jeg har gjort, hvad jeg kunne. Jeg har skrevet på den måde, som jeg følte, at opgaven skulle skrives på. Altså det, jeg synes, der er godt ved mit debatindlæg, det er, at jeg synes selv, jeg debatterer om robotter er etisk korrekt at sende ud i krig. Fordi at jeg kommer ind på det via forskellige synspunkter. Eller ikke så mange, men mest mit eget synspunkt. Måske. Det er måske også lidt dårligt. Jeg skulle måske have haft lidt flere synspunkter ind. Men jeg kommer ind på forskellige ting. For det er godt og skidt ved at have robotter i krig i stedet for mennesker. Så hernede i og så fylder måske ikke lige hvad opgaven. Den sagde en side, som jeg skulle skrive, men jeg tog lidt mere en side, så det var sådan lidt fuck. Men jeg kom op på et vis antal anslag, så jeg tænker, det var vel fint nok. Og jeg har kilder med, og det er jo også en god ting at have kilder med i sin debatindlæg, tænker jeg. Og så i metadelen, så tror jeg har fået meget med, fordi at hvis man for eksempel kigger på dem faskerende, der har de kun det her med. Altså påstand, belæg og gendrivelse, modtage, afsender, situation, sprogbrug og alt det der. Mens jeg har sådan har appelformer, og så har jeg også påstand, belæg. Men jeg har ikke noget gendrivelse. Så det er måske det, jeg mangler. De er også gået, eller man kan se, at faskerende er gået dybt med det. Og jeg har måske ikke gået så meget dybden. Jeg har måske mere tænkt over sådan, hvad jeg har gjort. Så ja. Jeg vil så sige, at jeg vil nok give mig selv et 7-tal, fordi at jeg synes selv, jeg debatterer omkring robotter skal sendes i krig i stedet for mennesker. Hvilke faktorer der spiller ind. Og jeg synes også, jeg har gjort et godt stykke arbejde med metadelen. Jeg har så tilføjet noget ekstra, som måske også er plus. Måske, altså, jeg ved det ikke. Det tænker jeg. Så ja.